Prædikerens bog, kapitel 8. Vismandens resignation. Hvem er som den vise? Hvem forstår betydningen af det ord? Et menneskes visdom får dets ansigt til at lyse, så det hårde ansigt forvandles. Hold kongens befaling på grund af gudseden, vær ikke hurtig til at vende dig fra ham, og stå ikke fast på en sag, der står dårligt, for han kan gøre, hvad han vil. Kongens ord har jo magt, og ingen kan sige til ham, hvad er det, du gør? Den, der holder befalingen, erfarer intet ondt, og den vises hjerte erkender dommens tid, for dommens tid kommer for alt, hvad der sker. Det er et onde, der ligger tungt på menneskene, for de ved ikke, hvad der skal ske. Ingen kan fortælle dem, hvad der skal ske. Intet menneske har magt over vinden, så det kan holde den tilbage, og det har ikke magt over dødsdagen. Ingen kan unddrage sig krigen, og uretten lader ikke den uretfærdige slippe fri. Alt dette har jeg set, og jeg har lagt mærke til alt det, der sker under solen. Til tider hersker det ene menneske over det andet til ulykke for det. Jeg har også set, at uretfærdige bliver begravet og stillet til hvile, mens de, der har handlet rigtigt, må færdes langt fra det hellige sted og bliver glemt i byen. Også det er tomhed. Fordi der ikke hurtigt fælles dom over den onde handling, er menneskers hjerte fuldt af lyst til at handle ondt. For en synder kan handle ondt 100 gange og dog leve længe. Men jeg må også erkende, at det kan gå dem godt, som frygter Gud, fordi de frygter ham. Og at det ikke går den uretfærdige godt, så han kun lever kort ligesom skyggen, fordi han ikke frygter Gud. Der er en tomhed, som forekommer på jorden. Der er retfærdige, hvem det går, som om de havde handlet uretfærdigt. Og der er uretfærdige, hvem det går, som om de havde handlet retfærdigt. Jeg sagde, også det er tomhed. Der priste jeg glæden, for intet under solen er bedre for mennesket, end at spise og drikke og være glad. Det kan ledsage mennesket i det slid alle de levedage, Gud har givet det under solen. Hver gang jeg havde til hensigt at forstå visdom og få indsigt i den plage, der forekommer på jorden, hverken dag eller nat får man søvn i øjnene, der indså jeg om alt det Gud gør, at mennesket ikke kan finde ud af det, der sker under solen. Hvor meget mennesket end slider og søger, finder det ikke ud af det. Og selvom den vise siger, at han forstår det, kan han ikke finde ud af det. Kapitel 9. Alt dette lagde jeg mig på sinde efter at have gransket det hele. At de retfærdige og de vise og deres gerninger er i Guds hånd. Hverken om kærlighed eller had ved mennesket noget. Alt er bestemt for dem. Alle får en og samme skæbne, den retfærdige og den uretfærdige, den rene og den urene, den der ofrer og den der ikke ofrer. Det går den gode som synderen, den der sværger som den der frygter for at sværge. Det er ulykken ved alt det, der sker under solen, at alle får en og samme skæbne. Menneskenes hjerte er også fuldt af ondskab, og der er dumhed i deres hjerte, så længe de lever. Derefter går de til de døde. Den, som hører til blandt de levende, har noget at sætte sin lid til, for hellere levende hund end død løve. For de levende ved, at de skal dø, men de døde ved ingenting. De får ingen løn, for deres navn er gået i glemme. Både deres kærlighed, deres had og deres misundelse er allerede gået til grund. De får i al fremtid ikke del i noget af det, der sker under solen. Så spis dig dit brød med glæde, og drik din vin af et glad hjerte. For Gud har allerede sagt god for, hvad du gør. Dine glæder skal altid være hvide. Dit hoved skal ikke mangle olie. Nyd livet med den kvinde, du elsker, i det tomme liv, Gud har givet dig under solen. For det er din løn i livet, og i det, du slider med under solen. Alt, hvad din hånd finder på at gøre, skal du gøre af al din magt. For i dødsriget, hvor du går hen, er der ingen handling eller sammenhæng, ingen kundskab eller visdom. Dernæst så jeg under solen, at løbet afhænger ikke af de hurtige, krigen ikke af de tapre, føde ikke af de vise, rigdom ikke af de forstandige, yndest ikke af de kyndige, for skæbnens tid rammer dem alle, og mennesket kender ikke sin tid. Som fiskene fanges i det onde garn, og som fuglene fanges i fælden, sådan indfanges menneskene af den onde tid, når den pludselig falder over dem. Fordelen ved visdom. Også dette har jeg set som visdom under solen, og det overvældede mig. Der var en lille by med få mænd. En stor konge kom imod den, omringede den og byggede store belejringsværker omkring den. I byen fandtes en fattig vismand, som kunne have reddet byen med sin visdom, men ingen huskede på denne fattige mand. Da sagde jeg, hellere visdom end styrke, men fattiges visdom ringeagtes, ingen hører deres ord. Hellere vismænds tale, der høres i ro,
end råb fra en hersker blandt tåber. Hellere visdom end våben, men én synder kan ødelægge meget godt. Kapitel 10. Døde fluer kan få salveblanderens olie til at stinke og boble. En smule dårskab kan veje tungere end visdom og ære. Den vise har hjertet til højre. Tåben har hjertet til venstre. Ja, på den vej doven vandrer, mangler han forstanden, så han røber for alle, at han er en dåre. Hvis herskerens vrede rejser sig imod dig, skal du ikke forlade din plads, for besindighed kan afværge store synder. Der er et onde, jeg har set under solen, et fejlgreb fra magthavernes side. Dårer sættes øverst, mens rige sidder nederst. Jeg har set trælle til hest og stormænd til fods som trælle. Den, der graver et hul, kan falde i det. Den, der river et stenjern ned, kan blive bidt af en slange. Den, der bryder sten, kan blive såret af dem. Den, der kløver træ, udsætter sig for fare. Hvis øksen er sløv, og man ikke sliber æggen, må man bruge flere kræfter. Men fordelen ved visdom er, at det lykkes. Hvis slangen bider, før man får den besværget, har man ingen gavn af en slangebesværger. Ord fra den vises mund vækker yndest. Tåbens læber bringer ham ødelæggelse. Begyndelsen på hans ord er dårskab, og enden på dem er en slem dumhed. Og dåren bruger mange ord. Mennesket ved ikke, hvad der skal ske, og ingen kan fortælle ham, hvad der sker i fremtiden. Tåbens slid udmatter ham. Han ved ikke engang, hvordan man kommer til byen. Ved i dig land, der har en dreng som konge, og hvis stormænd holder måltid fra morgenstunden. Lykkelig du land, der har en fornem som konge, og hvis stormænd holder måltid til rette tid. Med selvbeherskelse og ikke i drukkenskab. Når man er doven, synker bjælkerne, og når man lægger hænderne i skødet, drypper det ned i huset. Når man bager brød, bliver der glæde. Vin gør de levende glade, og penge skaffer det alt sammen til veje. Ikke engang i tankerne må du forbande en konge. Ikke engang i dit sovekammer må du forbande en rig. For himlens fugle kan bringe ordene videre, og de vingede væsener kan fortælle, hvad du sagde. Kapitel 11. Kast dit brød på vandet. Du finder det igen efter lang tid. Fordel, hvad du har til 7 eller 8. Du ved ikke, hvad der ondt, der sker på jorden. Når skyerne bliver fulde, tømmer de regn ud over jorden. Når træet falder, enten det er mod syd eller mod nord, bliver det liggende, hvor det faldt. Den, der vogter på vinden, får ikke sået. Den, der kigger efter skyerne, får ikke høsten. Ligesom du ingen viden har om vindens vej eller fosteret i den svangers liv, sådan har du heller ingen viden om Guds gerning, han som gør alting. Så dit korn om morgenen og lad ikke hånden hvile ved aftenstid, for du ved ikke, om det ene eller det andet lykkes, eller om begge dele går godt. Lyset er dejligt, og det er godt for øjnene at se solen. Hvis et menneske lever i mange år, skal det glæde sig i alle årene, men det skal huske på de mørke dage, for der kommer mange. Alt, hvad der kommer, er tomhed. Glæden ved livet, mens tid er. Glæd dig, unge mand, mens du er ung. Lad dit hjerte være glad i ungdommens dage. Gå af de veje, du vil, og efter det, dine øjne ser. Men du skal vide, at Gud vil kræve dig til regnskab for det alt sammen. Fjern kvælen fra dit hjerte, og hold dig det onde fra livet. Ungdom og morgenrøde er tomhed. Kapitel 12. Husk på din skaber i ungdommens dage, før de onde dage kommer, og de år oprinder om hvilke du siger, dem kan jeg ikke lide. Før solen, lyset, månen og stjernerne formørkes, og skyerne kommer igen efter regnen. Den dag, da husets vogtere ryster, da de stærke mænd bliver krumbøjede, da kvinderne ved kværnen må standse, fordi de er for få, da det mørkner for dem, der kigger ud af vinduerne, da dørene til gaden lukkes, lyden fra kværnen dør hen, og man vågner, når fuglene kvidrer, alle sammens døtre bliver stille, man ængstes for bakkerne og for farerne på vejen, da mandeltræet blomstrer, græshoppen slæber sig afsted, og kabersfrugten brister, da mennesket går til sin evige bolig, og sørgetoget når gennem gaderne. Før sølvsnoren brister, og guldskålen revner, før krukken knuses ved kilden, og hjulet bryder sammen og falder i brønden, før støvet vender tilbage til jorden, hvor det var, og livsånden vender tilbage til Gud, som gav den. Alt er tomhed. Endeløs tomhed, sagde prædikeren. Alt er tomhed. Frygt Gud. Udover det var prædikeren vis. Altid lærte han folket kundskab. Han overvejede og forskede. Han dannede mange ordsprog. Prædikeren stræbte efter at finde rammende ord og redeligt at skrive sande ord. De vises ord er som pigge, og som søm er de sat i tætte rækker. De er formet af en hyrde.